Jeg vil her vise jer lidt om, hvordan at man bruger det her TerraAid. Og jeg har sådan en rulle her. De fås selvfølgelig både i de små pakker, og de fås i ruller af 1,5 meter, de fås i ruller af 9 meter i forskellige bredder. Jeg har lavet et lille hul i et stykke PVC her, som vi skal se, om vi kan få lappet. Og det er sådan set underordnet, om vi bruger den matte eller den blanke side. Det hæfter lige godt på begge to, men den matte side er den lidt mere ro. Det er typisk sværere at få noget til at hænge på en ro overflade, så lad os vise det på den, så er det mere overbevisende. Det jeg gjorde her, det var at tage en lille alkoholserviet, så nogle følger der med i både de store og de små pakker. Og der renser jeg godt på hele området. Og det skal simpelthen have lov til at lufttørre. Imens det tørrer, så klipper vi lige en lille lap. Så jeg klippet så rent sidst, så det klipper vi den lidt pænere den her gang. Og på den, der vælger jeg at runde alle hjørnerne. Så er der simpelthen mindre, der kan hænge i. Så. Fra mellemsiden så ser det ud som om den også er blevet fint tør. Så tager man simpelthen lige fat her i den ene ende. Løsner et lille stykke, cirka 1 centimeter. Og finder ud af, hvor hen hullet er. Så sætter man den lige på her. Og så gnider man bare derhen af, mens man trækker af. Og sikrer sig, at der ikke kommer nogen luftbobler. Sådan der. Trykker den godt til. Så enkelt er det faktisk. Så siger man, at type A, den der så ikke er til vinyl, den er forholdsvis klar med det samme, hvor den til PVC'en, den lige skal have lidt længere tid til det. Jeg har det helt præcis stående her i en fin lille mappe her. Så de skal jo 90% umiddelbar klæbeevne på type A, og 100% klæbeevne efter en time. Type B, den står der også umiddelbart klar til brug, 100% klæbeevne efter 24 timer. Hvis det er, at man vil være helt sikker på, at det holder, kan man varme den med en hårdtørrer eller en varmepistol type B her. Men det er altså ikke nødvendigt. Jeg har prøvet at lappe både på hoppeborg og på lastbilstrailer og sådan noget, hvor det har været klar til brug med det samme. Så det er ikke nødvendigt. Men lad os se, hvordan lappen den ser ud nu. På bagsiden ser den sådan her ud. Og på forsiden ser den sådan her ud. Og som I kan se, så trækker den sig fint sammen igen. Og man kan slet ikke se, hvad der er trukket i den. Og forestil jer den her, den kan holde på en lastbil, der kører ud i både koldt vejr og varmt vejr. For skidt og snavs hver eneste dag. Den kan bruges på hoppeborg, selvom børn hopper rundt på den, og den konstant har et tryk af luft indenfra, så bliver det altså bare siddende det her. Så super smart og super enkelt at have med at gøre, og til en overkommelig pris også. Så jeg vil lige vise jer kort nogle andre produkter, som man kan sætte det på. Her der er det monteret på noget vinyl. Her der har vi for eksempel til telte, til vinduerne på teltene, eller til bumperballs, waterballs, på samme fleksible måde. Det kan bruges selv på sådan noget som cowboystof. Tyndt nylon. Eller sådan noget, som man laver markiser af, for eksempel. Kan bruges på alle mulige forskellige ting, kan det bruges på, og det holder altså rigtig godt. Det var alt.
Tak for nu, og tak fordi du kiggede med.